God aften. Nu har du fundet ind til Inges hjørne. Og hvis du så det her i sidste uge, så hørte du Mogens Dam. En af de Mogens Dammer, vi har. Vi har sådan nogle spændende Mogens Dammer her på øen. Men den musiske Mogens Dam, ham som er kendt med Malmø og sådan noget. Men jeg skal jo ikke fortælle det hele. Sidst var han ved at fortælle, han var lige ved at begynde at fortælle, at han begyndte på en musisk uddannelse, for han har mange andre uddannelser. Men det... Nu skal vi høre noget nyt om hans musikuddannelse. Velkommen igen. Tak skal du have. Tak. Og du fortalte sidst, at du så en annonce om musikkonservatoriet. Ja. Og så følte du dig altså kaldet til det. Nej. Jeg tror, jeg ville lige prøve mig af. For at se, hvad folk... Da jeg ligesom havde forstand på det. Hvordan var det violin, du kunne spille? Nej, det var først det var naturligvis klaver. Jamen, jeg har hørt noget om, at du som barn spillede violin. Jamen, det er også rigtigt. Da jeg var barn, så hørte jeg en violinist på Bornholm, som hed Galtin, mener han. Ja, ham kan jeg godt huske. Ja. Som spillede ude i Skovly, hvor jeg var ude engang. Ja, han var herlig. Og så blev jeg så fascineret af det, så jeg ville så gerne spille violin. Hvor gammel har du været der? Der har været 5 år, 6 år. Nej, ikke mere. År. Og så plagede mine forældre om at få en violin, ikke? Ja. Men det blev aldrig til noget. Men jeg blev ved med plage. Så jeg tror, jeg har været 12 år gammel. Så til jul... Ja. Så lå der en kasse, og da jeg lukkede op, så var der en violin, som var renoveret. Og jeg kan tydeligt huske, at jeg tog violinen op. Det vidste jeg, hvordan man skulle, i hvert fald så nogenlunde. Og så spændte buen op, og satte buen til. Og der kom ikke en lyd. Sagde ikke engang sådan? Ikke en lyd på. Og så løb jeg ud på badeværelset, låste døren og sad og tugede. Fordi jeg havde fået en violin, som ikke fungerede. Ikke? Ja, den kunne ikke spille. Overhovedet ikke. Så jeg var ved at kaste ned i toilet. Men så næste morgen, så sagde far, jeg synes, du skal gå ind hos naboen. Nå. Snikker. Jeg var snikker, men han spillede violin. Nå. Så jeg tror, jeg gik derind aldrig klokken 8 om morgenen, og de var dårligt stået op med violin under armen, og spurgte, om man kunne sige, hvad der var i vejen med violin, fordi den kunne ikke spille. Så tog han det op og strammede strengen, ikke? Ja. Så der fejler ingenting, det er ikke god, det er ikke fint. Men jamen, der kom ikke noget lyd ud. Så der mangler harpiks. Nå. Hvad er det for noget? Nå. Og så tog han sådan en lille harpiks op og strøg på buen, ikke? Hestårene. Ja. Og så kunne han spille, ikke? Nå. Åh, jeg blev så lykkelig. Og så, jeg fik aldrig nogen lærer. Man kunne ikke finde nogen spillelærer. Nå. Så jeg forsøgte at lære mig selv at spille. Men det var mest klaveret, du sad eller så hamrede i, ikke? Ja, der spillede jeg flere timer om dagen, Ja, og nu da du kommer til konservatoriet, så siger du, at altså, det var ikke violinen, du tog med. Det var klaveret, ikke? Det var klaveret. Ja. Og hvad kunne du der? Faktisk ikke noget, som de var interesseret i. Hvad vil det sige? Ja, altså, jeg spillede jo mest underholdningsmelodier og jazzmelodier, som jeg havde lyttet på. Som i. Jamen, det var, når du var ude og spille til fester og sådan noget? Ja, nemlig. Mm. Men der skulle man jo præstere et eller andet klassisk stykke osv. Så jeg var inde i en musikforretning og købte en lille plade med Chopin-stykker. Hvor det var Arthur Rubinstein, som spillede. Og der var særligt et stykke, som jeg synes lød meget flot. Det var i Astur. Kan du nynne til valsen i Astur? Dam-da-da! Da da la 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 la. Ja, ja. Da da la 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 la. Og så forsøgte jeg at lære den per øre. Ja. Men jeg købte også noder. Men du kunne jo ikke noder. Ah, lidt kunne jeg. Jeg kunne godt
trække noget ud, hvis ting. Ja. Men ikke spille efter noget sådan der. Det var umuligt. Mm. Og så tog jeg et præludium af Bach. Nå, hvad var det for noget? Det var den simpleste i C-dur. hvad hedder det? Og... Du var til at se, det er fordi, der er ikke nogen foretegn. Der er ingen foretegn, nej, nemlig. Nej. Det er der jo i Chopins pastor, men det må man så tage med godt humør. Og så kommer jeg så ind, og det hele for at gøre det lange historie kort, så bliver jeg optaget. Jeg bliver simpelthen taget ind. Der var to elever, der kom ind i den årgang. Kun to? To stykker blev optaget, og jeg var den ene. Mm. Voilà! Og ikke nok med det, så fik jeg konservatoriets fornemmeste lærer. En norsk klaverprofessor som lærer. Mm. Så kan jeg tydeligt huske første lektion. Ja. Sådan, ja, efter jeg havde spillet Chopins Polonaise for ham. Kan de spille noget Brahms? Nej, det kan jeg. Kan de spille noget Beethoven? Nej, det kan jeg. Hvad kan de spille? Ingenting. Faktisk ikke noget. Nej, herregud! Hvad er dette? Og så gik han ud af lokalet, og så kom han ikke mere i timen. Og så fik jeg at vide, at jeg blev kaldt op til rektor næste dag. Og så sagde han, det er jo pinligt for konservatoriet. Men eftersom jeg havde udvist så meget engagement ved at spille og kommet ind på, hvad jeg havde spillet, så synes de alligevel, de ville give mig en chance. Jamen, de opdagede også, at du ikke kunne noget, altså overhovedet. Ja. Og så fik jeg bevilget et år udelukkende til at lære noget. Jamen, hvem underviste jeg så? Var der nogen, der alle mulige. Jeg havde Leif Kaiser, blandt andet. Ja. Og jeg havde Koppel. Hermann. Ham til Leif Kaiser, han havde sådan nogle øvelser. Hvor vi har nemlig boet sammen med nogen, hvor sønnen øvede sig på det. Og når vi så var helt vanvittige, så holdt han op. Ja, så. Og så svarede Så det, jeg ved godt, hvordan Leif Kaiser underviser. Okay. Det tror jeg i hvert fald. Nå, men den har du også været på, så. Ja. Og når det år var gået, så skulle jeg starte med almindelig undervisning. Men de første 3-4 år, der var jeg håbløst bagefter, for det tog alt for lang tid for mig at... Og indøve tingene. Indøve nye ting. Ja. Det tog alt for lang tid. Jamen hvad så? Fik du ikke noget ud af det så? Jo, altså jeg fik jo kæmpet mig igennem det og lærte efterhånden bedre og bedre nodelæsning. Ja. Og til sidst så blev jeg så frækt i det, så jeg faktisk var rimelig god til at spille primavista. Uh-huh. Det vil sige fra bladet, fra altså, hvor man ikke har set det før, ja. Og de sidste par år fik jeg job inde på Danmarks Radios klassiske afdeling. Hvad for noget? Som repetitør. Nå, det vil sige, du øver med de andre, når en violinist skal spille sig? Så... Nej, jeg øver med solisterne. Ja. Solister. Ja, ja. Og blandt andet den sidste, jeg havde på konservatoriet, det var Prokofievs Spilleren, som jeg var ene repetitør på. Sig mig, så fordi du kommer derind, at du får en chance, eller hvad? For jeg har ligesom indtryk af, hvad du har fortalt tidligere, at det er jo brødløst at komme ud fra konservatoriet. Der ligger jo ikke stilling at se en værsgo. Nej, kom og spil klaver hos os. Nej. Jeg tog også den lille dirigentuddannelse på konservatoriet. Nå. Det sidste år. Det var spændende, hva'? Det var meget spændende. Hvem var lærer der? Hammelbo var jeg professor dengang. Ja. Og... Men problemet var, at når man blev færdig, så
Jeg tog direkte ind på Det Kongelige Teater for at se, om man kunne få noget job. Ja. Og det var idiotisk, det får man ikke. Jamen, det kunne da netop godt være som repetitør, det kunne da godt være. Jo, men ikke, men ikke som dirigent, jo. Nej, overhovedet ikke. Og hvad hedder det, jeg ville så gerne dirigere. Ja. Men man kan ikke få lov til at dirigere, hvis du ikke har erfaring. Nej. Og du får ikke erfaring, hvis man ikke dirigerer. Så hvordan løser man det? Og så siger man, det vil jeg ikke. Så er man amatørorkester eller sådan. Ja. Gjorde du det? Ja. Det er det rigtigt? Og jeg fik fat i et Københavns mandskor, blandt andet. Nå. Ja, som jeg havde i flere år. Nå. Og... Men det var besværligt. Det tjente du da ikke penge, ved du? Jo. Nå, det gjorde du. Jo. Nå. Men det var besværligt. Jeg kan tydeligt huske, at på et tidspunkt sagde, nej, nu har jeg valgt forkert igen. Nå. Altså, det var ikke, man kan jo ikke ernære sig. Nej. Så må man tage nogle små timejob på en musikskole, hist og... Og sad du og lærte nogen at spille klaver og sådan noget? Hvad bare? Sad du og undervise i klaverspil eller ja, sådan? Ja, også det, ikke? Jeg havde private elever. Ja. Men det er hårdt for alle de elever, der kommer ud fra konservatoriet. Det er vældig, vældig, vældig svært. Ja. Også i dag, hvor der er virkelig efterspørgsel efter de få tjenester, der er. Ja. Derfor, jeg ved ikke, om du har læst i, eller hørt om, at Danmarks Radio nu har fyret hele underholdningsorkestret. Altså, vi er jo ikke rigtig kloge i Danmark. Kultur, det er noget, man pusser møbler i. Det. Ja. Ja, den disposition forstår jeg ikke. Nej. Det var jo netop den musik. Han er sagt, at der skulle være bindeled mellem den rigtig klassiske og fine musik, og så den måske lidt mere folkelige. Ja, ja. Ej, det er strålende orkester, strålende musikere, der pludselig bliver arbejdsløse. Hvad skal de? Hvad mener på symfoniorkestret, som ganske vist er stort, men det besættes jo ved offentlige konkurrencer, hvor du deltager på lige fod med japanere, kinesere, amerikanere og tyskere. Ja. Det er en meget, meget hård konkurrence. Ja. Men hvordan kommer du så ind i noget? Vi må jo have hjulpet dig afsted. Har du stiftet familie i mellemtiden der, hvor du også skal ernære nogen? Det var måske ikke så galt. Ikke lige der. Nå. Men hvad hedder det? Efter så jeg blev færdig på konservatoriet, så startede jeg jo på at lave glasboosteri. Nå. På Bornholm. Nå. Ja, hvorfor ikke? Jamen, du tog altså hjem. Du tog hjem for i fortvivlelse, eller hvad? Ja, altså, samtidig med, så jeg gik på konservatoriet, så forsøgte jeg også at gøre mig færdig på universitetet, så jeg kunne få min cand.polit.-eksamen. Nå, ja. Og det var lidt hårdt at gøre begge dele på samme tid. Ja. Men jeg skrev en stor opgave i driftsøkonomi. Nå. Og der gik jeg ud efter et koncept, hvor tænkte sig, fordi jeg så, at der var så mange røgerier på Bornholm, der blev nedlagt. Ja. Og så tænkte jeg, hvad kan man gøre? Hvad kan man bruge de der bygninger til måske? Nå ja. Og så fik jeg ideen, at tænk sig, hvis man nu lavede glasboosteri. Jamen, det har jo slået an. Og det var, fordi jeg øvede, jeg havde et lille orkester sammen med nogle kammerater, hvor vi holdt til inde på kunsthåndværkerskolen i København. Ja. Og nede i kælderen, der havde de glasboosteri, hvor de underviste i glasboosning. Ja. Og på den måde, så kom jeg ned og kiggede og blev så fascineret af det der. Ja. Og så fandt jeg på, at jeg ville skrive en opgave, som var en slags kobo i at etablere hvordan man kan etablere et glasboosteri på Bornholm. Nå. Og jeg blev provokeret af det af vores leder i driftsøkonomi, fordi han sagde, I skal ikke tro, I er noget som helst, I politer. I tror, I er verdens fineste mennesker. Det er I ikke. Nå. Det er ikke jer, der skaber nationalprodukt.
Det er nogle helt andre typer. Ja. Det er sådan som Mads Damgaard. Og sådan nogle initiativrige folk, der sætter ting i gang. Ja. I bliver bare bogholdere, sagde han. Mads Clausen. Mads Clausen, ja. Ja. Og så jeg lavede i driftsøkonomi en slags kobo. Tænk sig, hvis man skulle lave landsfugstrige på bunden. Hvad gør man? Hvad skal der til? Lave prognoser? Ja, nu havde du lokalerne. Ja, jeg havde sgu ikke noget. Nej, men det mente du, der lå lokalerne jo. Ja, nemlig. Ja. Og da jeg så var færdig med det, så fik jeg opgaven godkendt med rimelig godt resultat. Og så kom jo tanken, det var, hvad med at vise det til en bank, det her? Ja. Så en dag, så tog jeg min opgave med ud til Bornholmerbanken. Og så sagde bankdirektøren, at det var en usædvanlig vel detaljeret forberedende igangsætter. Du var jo iværksætter, hedder det. Ja. Og så det er jo moderne. Så de vil godt låne mig penge. Det vil han godt. Ja. Nå. Så tænkte jeg, det er jo fint, så gør vi det. Hvor satte du så det i gang? Så startede vi i Snogebæk. Startede jeg i Snogebæk. Ja. Jeg legede mig ind i den lille glas på, i det gamle røgeri i Snogebæk. Ja. Og så var jeg rundt i Sverige og hyrede glaspustere. Nå. Og var med til at bygge de første tre ovne med en kammerat, jeg havde fra Holmegård, som var dygtig til det. Og så i 77. Så startede vi det første pusteri på Bornholm i Snogebæk. Du godeste. Og det virkede, det hvilede på genbrug. Så folk kom med brugte flasker og smed af nede i Snogebæk. Som du smeltede om? Som vi vaskede, tog etiketter af og smadrede i små stykker, og så smeltede vi det. Så blev det jo en bestemt farve. Blev det ikke sådan brunligt alt sammen så? Jo, vi lavede tre ovne. En ovn med brunt glas, et med hvidt og et med grønt. Nå, så I skilte det ad, inden I knuste, altså? Ja. Så vi havde tre forskellige farver. Ja. For ellers bliver det hele jo bare brun, jo. Ja, det gør det. Så det bliver mere men det kunne I altså godt. Ja. Nej, dog. Og det blev jo en fin succes. Og to år efter, så startede jeg jo et tilsvarende pusteri op i Gudhjem. Gudhjem Glasrøgeri. Nå. Og dengang var det med bly, med hvad hedder det, med krystalglas. Nå. Det andet var jo flaskeglas, det er sodaglas. Ja. Og så har det jo, efter alle årene, så er der jo kommet mange, mange glashytter på Bornholm. Det er faktisk det er din skyld. Ja, det er jo rent tilfældet, fordi der jo havde været mange andre, der havde kommet til. Det ved man jo aldrig. Jo, det er helt sikkert. Du har da sat det i gang. Nu må du bare få lov til at få den her. Nå, ja. Det tror jeg, det er en tilfældighed, fordi samme personer, eller flere personer fra de samme idéer på samme tidspunkt. Ja, så sådan er det jo. Ja, men det er jo også godt nok. Og det er noget morsomt. Men det bliver du jo ikke ved med. Nej, så en dag i Nexø. Jeg er færdig med konservatoriet, og så rejser jeg til Nexø og får en tjeneste som lærer på Bornholms første musikskole. Det er rigtigt. Kåre Jensen, han startede jo musikskolen. Rigtigt. Det er jeg var med til at starte den, vil jeg bare sige. Du var også med? Ja. Ja. Min mand også, ja. Ja. Det var en god idé. Ja, det var en god idé. Og virkelig. Vi var meget strenge med, hvor dygtige folk skulle være for at undervise, at de skulle være uddannede. Man måtte ikke bare sådan komme og kunne sådan lidt. Nej. Men altså, du var jo også konservatoriet uddannet. Jo. Og der var jeg jo et halvandet år. Ja. Var det nogle dejlige elever, du havde? Var de motiverede, eller hvad? Ja, det var det da. De var søde. Jeg havde både
både ældre elever, men... Hvad underviste du? Kun i klaver? Ja, i klaver. Ikke violin, nej. Nej, nej. Nej. Det var klaver. Ja. Mm. Er der nogen af dem, der er blevet til noget, som I kender? Jakob. Min? Ja. Har du haft ham? Ja, jeg har haft ham nogle gange. Men det er ikke min fortjeneste. Det var altså ikke derfor, jeg sagde det. Nej, det er ikke min fortjeneste. Nej. Og jeg havde en meget, meget begavet elev fra Nexø. Simon Køller Hansen hedder. Ja, det er rigtigt. Han lærte, jeg ved ikke, hvor gammel han var, 16 år. Ja. Spillede han Gershwins Rhapsody in Blue. Ja. Ja, det ikke sker. Vi har faktisk så mange unge herovre, der er rigtig dygtige jo. Virkelig dygtige. Ja. Men han blev læge, eller tror jeg nok. Mm. Men det må være noget med luften herovre, tror du ikke? Tror du det? Sunde luft. Ja. Ja. Men altså, nu, jeg vil jo gerne have, at du når at få fortalt noget om hele dit virke. Altså det, som jeg sådan har lagt mest mærke til dig på, det er jo ikke din musikskole. Det er jo sådan noget som elektricitetsværket og Malmø Operaen og sådan noget. Og det må vi jo se at få fortalt lidt om, fordi ellers så har vi jo slet ikke fået fortalt, hvem du egentlig er. I Nexø, der stod en dag i Politikken en annonce, hvor Malmø Opera søgte repetitør og dirigent. Og så var det stadigvæk den der tossede idé, at man skal prøve sig selv. Ja, hvorfor ikke? Så jeg tager derover og ser, hvad de synes om sagen. Ja. Og så fik jeg en masse noder tilsendt, som jeg skulle spille. Altså det som pianist, ikke? Og som dirigent. Og som dirigent også. Og så tog jeg derover. Og ja, der var mange, der søgte. Og de kom fra hele Europa, faktisk. Mm. Og der var jeg så heldig, at jeg vandt konkurrencen, ikke? Tillykke. Og det var da fantastisk. Nå, men ja, det var det, jeg kan huske som sådan noget helt... Nej, det er en af vores, ikke? Det var helt utroligt. Det var vi jo stolte af herovre. Og så startede jeg jo derovre. Og det var nogle fantastiske år, ja. Derinde. Det var lige dig. Ja, det var morsomt, altså. Det var virkelig morsomt. Ja. Og få lov til at være med til sådan noget. Men hvad hedder det? Men? Der havde været der 8-9 år, så blev jeg syg. Nå, ja. Og fik hjernesvulst og blev opereret på Lunds afsnit. Ja, det er heldigvis et dygtigt sted. Det er en af verdens fineste steder. Der er amerikanere, der kommer og lader sig operere der. Mm. Og det var mit store held. Ja. Men efter operationen, der kunne jeg ikke forstå ting længere. Ja. Og alt mine... Jeg kunne ikke forstå noder i min venstre hånd. Og delvis var det væk i højre. Nej. Og de sagde, at jeg skulle ikke regne med, at det kom tilbage. Mm. Det var skåret væk, simpelthen. Altså. Og, det var da uhyggeligt. Ja, det var slemt. Og da der var gået et år, så blev jeg afskediget fra teater. Ja. Og det er klart, de kan ikke have sådan en galning siddende der. Nej, de skal jo have en til. Og jeg kunne ikke finde ud af, og når jeg gik ud af døren derhjemme, jeg kunne ikke finde hjem. Det var helt galt. Altså. Og der havde du kone og voksne børn, eller hvad? Nej, men jeg boede sammen med en svensk dame. Mm. Men dine børn, var de fra hånden? Ja, altså... Nå. Jeg har en dreng. Thomas, som laver bolser i Lykken og i Skagen. Ja. Og jeg har den ældste af mine piger, hun hedder Elisabeth Dam, som
Hun er balletdanser på Det Kongelige i København. Nå. Og så min yngste, Clara, hun er 20 år nu. Nå, herregud. Men da du var syg, der var, der ikke nogen af dem, der boede hjemme så? Nej. Nå, jamen, det var jo altid noget. Men det er sket der et mirakel, eller hvad? Nej, det kan man ikke sige. Det synes jeg, det lyder som om. Jo, altså på længere sigt kan man jo nok sige, fordi jeg havde regnet med, at jeg for evigt var totalt invalid. Ikke? Ja. Og, men jeg øvede mig hver dag. I klaver? Klaver. Mm. For at genoptræne. Ja. Og jeg glemte det om eftermiddagen, hvad jeg havde lært om formiddagen. Mm. Og det gentog sig igen og igen og igen. Og du tabte ikke modet? Jo, jeg har slået mange tallerkener i stykker. Og raseri, potteplanter, der har røget af Heckenfeldt. Ja. Af desperation. Ja. Men efter seks års intense øvelser, så fik jeg genoptrænet min evne til at læse noget igen. Og det var en hård omgang, skal jeg sige dig. Er det så der, du begynder at finde på det der med elektricitetsværket og sådan noget? For det var jo helt fantastisk, den koncert, altså, du etablerede der. Der begynder jeg så småt at dirigere igen. For jeg kan godt huske, at vi snakkede om, at nu er han ydt. Men så var du ikke ydt alligevel. Så var du ind igen. Jeg har i alle år, også da jeg blev fritaget fra teater, har jeg haft en tjeneste på Musikhøgskolen i Malmø, som hører til universitetet i Lund. Ja. Hvor jeg har haft en lektorat der. Ja. Hvor jeg underviste i dirigering. Nå. Og det var noget af det første. Og det har alle årene. Der er ikke, mens du var syg. Jo. Nej, nej. Nej, men da du kom igen. Jeg genoptog det. De ventede på mig. Og der kom du igen. Ja, ja. Og det var det første, du kom ind i, efter at du var blevet syg. Ja. Og hvornår kommer elektricitetsværket så ind i det? Og det er meget senere. Det er jo meget senere. Nå. Er det ikke fem år siden? Fem, seks år siden? Nej, det er mere, er det ikke. Seks år siden er det. Ja, det er jo et fuldstændig mirakel, altså. Altså, den koncert var fantastisk. Var du inde at sige? Jeg var helt oppe i skyerne. Ja, men det var så fantastisk bygning. Ja, det var utroligt. Jeg læste i Borgers Tidende, at man nu vil frede. Ja, men hvis man vil frede den, hvad vil det sige? Kan man så ikke få lov til at indrette den? Til, ja, det var også det, jeg tænkte på. Så bliver jeg bange, ikke? Jo. Ja. Jeg synes, at man burde frede de ydre rammer måske. Ja. Man sørger for, at man kan bruge alle de indre flotte omgivelser. Ja, det er jo så vidunderligt. Det er jo fantastisk lokale. Ja. God akustik. Og så havde du også fået fat i nogle rigtig dygtige folk. Oh ja. Niels Jørgen Riis. Ja, det gjorde han. Når han kommer, så bliver vi alle sammen så varme om hjertet. han har en verdensrøst. Ja, og han er så sød. Ja, vist. Oh ja. men du havde jo også flere andre kanoner med, og jeg kan kun huske det som en stor fryd. Hvad er dit næste projekt? Jeg vil gerne afsløre det nu, men må vente med det. Ved du hvad, jeg tror, ting, jeg tror altså, at Kalle, han sidder, han har lyst til at have noget mere med dig, hvor du spiller selv noget. Tror du det? Ja, det kunne være, at vi kunne få etableret sådan noget, hvor han kommer ud, og de kommer ud og optager noget, hvor du sidder og spiller. Det kunne være rigtig dejligt for vores seere. Det er jeg helt sikker på, jeg siger, ja, I hører efter alle sammen i sand. I vil meget gerne høre noget Mogens Dam fortælle noget mere, og især, hvis han kunne spille noget. Vi prøver, om vi kan etablere det. Måske, jeg tror ikke, det bliver i næste uge, men måske i næste uge igen. Hvem ved? Tak for i aften.